altså også kæmpe oplevelse, sådan en kongelig teater, ikke? Så virkelig flot. Så flot. Jeg har aldrig set før. Så dejligt. Jeg var virkelig glad. Jamen altså, op og så også der er det sådan, at Torben han siger ude i det her kapel, at det er da bedøvet lige, men du står og vandrer på lige frem, eller en lykker. Det var i 1981. Vi har boet her siden, og vi skal bære søen. Det vi har mødt ude i jeres boligområde, det er så langt fra tristhed, som det kan være. Det har simpelthen været en kæmpe optur. Vi sidder bare en kop kaffe, vi sidder og taler med boligformanden. Og jeg kan godt se, at der sidder en nede blandt andet og tænker, ham der, han er spændende. Der er et eller andet med ham. Så jeg går ind til ham, så siger jeg, jeg hedder Lars, hvad hedder du? Ja, jeg er Henning. Nej, jeg er glad for at være her. Ja, når det første gang er her, og det er smukt her.